Vi skulle lige igennem verdens længste kø, og så er vi kommet frem til første stop. Godmorgen. Det er blevet vores sidste dag på Santorini, og vi har egentlig kun en halv dag i dag. Klokken 1:15, der bliver vi hentet og skal til havnen for at tage en færge til Naxos, en ny græsk ø, som vi skal besøge i et par dage. Så i dag, der skal vi faktisk bare bruge tiden på, nu er vi lige pakket, og så skal vi egentlig ligge i poolen. Vi skal lige kort ned i byen, og ellers bare det. Jeg skal lige have en coronatest inden, og ja, så er det faktisk bare det. Så i dag bliver bare sådan en chill dag og en rejsedag, og når vi kommer til Naxos, så tror jeg også bare, vi skal chill. Så i dag er der ikke så mange planer. Nej. Hvad så, Silje? Er det svært? Nej, jeg kan ikke finde håndklæde. Nej, hvorfor kan du ikke finde din håndklæde? Jeg har ikke pakket det. Hvordan? Fordi du har lagt det til poolen! Nej. Newsflash. Silje havde glemt den her færge to timer, og ikke 35 minutter. Det er den næste færge. Det er den næste færge, vi skal møde fra Naxos. Vi er kommet ombord på færgen og har mundbind på. Og vi skulle lige igennem verdens længste kø og lige have tjekket coronapas. Og ja, nu skal vi sidde i 2 timer. Uden net. Vi kan ikke engang se håndboldkampen. Vi kunne også bare holde os af nettet, Silje. 100%, og så ser hun, når vi kommer fra. Ej, det bliver nok lidt kedeligt. Men det blæser mega meget udenfor i dag, men man kan ikke sådan overhovedet mærke det herinde. Det er Silje glad for. Ja, så nu skal vi sidde i 2 timer, så redigerer jeg lidt video til. Ja. Så er vi kommet frem på Naxos og er kommet frem til hotellet. Det var egentlig lidt svært at finde en taxa, men da vi så kom ud, så var det faktisk super nemt. Så nu er vi faktisk tjekket ind, og alt virker meget fint. Hotellet er ikke sådan, altså hotellet virker flot udefra, men ikke så flot indeni. Men vi skal have 2 dage, så det går nok. Men nu tror jeg lige, vi vil ned og kigge rundt på hotellet, og så skal vi vel på et eller andet tidspunkt finde noget mad, I guess. Og så skal vi, ja, bare chill i dag. Så, that's the plan. Skal lige have en tur af værelset. Her har vi en altan, som er faktisk ret stor. Og så har vi Silje, der ligger på sengen. Og en mild lort. Vi lige testet wifi'et. Det er lidt bedre her, end det var Santorini, men stadig not good. Mig. Min kæmpe kuffert. Og ja, sengen er der, så er der lige et skab herinde. Bum bum. Du får pengeskab, hvis du mangler noget. Og et køleskab. Og så toilettet uden cykelpæneste. Det ser sådan helt rødt ud i hovedet, det er fordi de har været den dårligste lampe. Den har jeg faktisk også haft. Nå, men det er sådan faktisk ret flot badet, og det er sådan brune fliser. Og så et lavet sådan nogle, ja, jeg kan mere godt lide sådan her. Så hvis nu de var helt lyst herinde, så var det meget fint. Men ja, nej, hvor det var. Jeg skal være her i politiet gult. Oh my god. Nå, men vi skal bare være her i, ja, 2,5 dage, så det går jo nok. Men nu vil vi ned og kigge rundt på hotellet, og så skal vi ud og finde noget mad, tror jeg. Jamen, det er så snart det her, når man kommer på en... Det er dag 1 på Mykonos. Det er dag 1, selvom det egentlig er dag 2. Men det er i hvert fald sådan vores første fulde dag. Og i går var en hel... Hvad? Vi ikke engang, jeg sagde det på Mykonos, men det er det. Når vi er på Naxos. Men i går, der fik vi i hvert fald verdens bedste aftensmad. Eller sådan forret til aftensmad. Vi fik... Brændt ost. Saganaki, var det hed? Ja. Det lyder faktisk sådan lidt japansk. Og så fik vi tzatziki, altså always. Og så fik vi noget andet, som var sådan lidt mere. Ja, og så smagte vi, jeg smagte raki. Jeg kan lige sætte klippet ind her. Vi får den ved. Og ja, så skal vi egentlig bare hjem. Og nu er vi stoppet og har fået morgenmad, og nu har noget at handle, og nu skal vi ned til stranden. Og Silje synes, jeg skal fortælle jer om, at jeg fucking hedder det der hjørne derovre på sengen, fordi jeg har sådan en lille tøj i den 4 gange, 3 gange nu, tror jeg. Og det synes Silje er rigtig sjovt. Hun døde lige at grine, hver hun lige har råbt igen, og kender ikke det, når man så sådan en lille tøj i en seng. Eller bare lige en hjørne på et eller andet.
sjovt. Nå, ja, det var sjovt. Jeg græd lidt. Nå, men nu vil vi i hvert fald smutte ned til stranden og nyde det gode vejr og den pæne strand og det flotte blå vand. Som Naxos er kendt for. Som Naxos er kendt for. Så that's the plan for today, og senere skal vi ind til byen. Hvad hedder den, Sille? Ja, noget af den stil. Vi ved ikke helt om hovedet, det er stumt eller ej. Men der er også C. Der er noget C. Der er et C. Nej. Det står det er på græsk. Side. Det hedder C-H-O-R-A, men ikke på engelsk. Men nu, med vi i Grækenland. Skal du sige det heller ikke tak nede i Grækenland, gør du? Nej, men kan du sige tak på græsk? Ja, det kan jeg godt. Hvordan siger man det? Jeg skal lige finde det. Det er det der etnikar eller etnikar. Ja, okay, vi kan ikke huske det. Ja, ja, for det bliver med svært lidt, men tak. Ja, nå. Nu skal vi til stranden. Jeg er tilbage på hotellet igen, og jeg har netop lige været i bad. Og er allerede hoppet i en kjole. Nu kommer Sille ud af badet. Er det nøgen? Jeg kommer ikke ud. Okay, det er mega varmt derinde. Men lige om lidt, så vil vi, eller når vi lige bliver klar lidt senere, så vil vi smutte ind til byen og udforske den og se, hvordan den ser ud. Og ja, det har været mega lækkert at ligge ved vandet i dag. Vandet er jo gudesmukt, som er sådan, altså man har lyst til slet ikke sådan, eller man har slet ikke lyst til sådan at forlade det, fordi jamen, det er virkelig, virkelig smukt. Og tænk på sådan, vi sejlede 2 timer, og vandet er bare blevet så meget flottere. Så skal du til Grækenland og øhop, så vil jeg helt klart anbefale til Naxos for at se det smukke vand. Måske kan jeg også sådan anbefale byen senere. Det skal jeg nok fortælle jer. Men ja, nu vil vi i hvert fald gøre os klar og komme afsted. Og jeg har selvfølgelig fået iskaffe. Iskaffe nummer 2 i dag. Den er seriøst god, den her iskaffe. Det er den første, jeg har fundet, siden vi tog afsted, som faktisk er god, så som ikke sådan selv har lavet. Så det er mega fedt. Nej. Nej. Nej, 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 nej. Okay, så er vi kommet på eventyr. Kan vi ligge lige sådan... Jeg ved sgu ikke, om jeg tørker op der. Tur gå derop, der er godt nok meget vand indover. Det blæser helt vildt igen. Det kan I sikkert også høre på kameraet. Nu går jeg op, så håber jeg ikke, at det bliver ud. Ej, det er lidt stille om nu. Nå, men vi skal bare se den her. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me? Godmorgen, det er blevet sidste dag. Jamen, hvad dag har vi i dag? Har vi tirsdag? Mandag. Vi har mandag i dag. Og Sille, hun sælger håndbold i meget grund. Vi har lige sidste her, eller anden halvleg her. Imens vi har spist morgenmad. Og ja, vi holder travlt, så vi skal til at rydde døren. Men jeg vil sige, at i dag der skal vi ud og køre ATV. Og jeg var ikke lige så aktiv her på kameraet i går, fordi jeg havde det en lille smule skidt. Så ja, det er simpelthen der. Vi må ind og se byen. Nu vil vi smule ned og tage bussen og skin og have en ATV. Det bliver sjovt. Jeg skal nok tage med hele dagen. Så har vi fået hentet det gule lyn, Sille. Ja. Nu har vi bare kørt pænt, fordi det koster mig 400 euro, hvis vi kører galt. Nå, lad os komme afsted. Så er vi kommet frem til første stop. Og det er Halki. Ja. Det er det, vi hedder i gang. Jo, det er en lille bitte by oppe i bjergene. En bjergby, ja. Ja, som vi nu skal med en sort kat igen. Stil lige bag igen. Jeg spytter på Sille alle de gange, jeg gjorde det. Nej, jeg har lavet som om jeg har spyttet på dig. Nå, men nu vil jeg i hvert fald lige kigge her, hvad der er spændende her. Så vi finder toilet, jeg vil tisse i bukserne. Og ja, så kører vi videre bagefter. Var det sjovt nok at køre en TV'en videre, selv du sidder bagved? Ja. Yeah. Yeah. Har du vel til 2 bananer? Jeg vil gerne have en, der ikke er så grøn, hvis det er muligt. Vi er lige gået i spar for at få noget. Med her mindst grøn. Det er så fint. Ja, men sådan står det der. Så 2 bananer i det. Og... Ej, de har alle mine tøjet her. Ej, de har mine tøjet.
Jeg elsker hun der. Hvad er det, hun hedder? Hvad er det, hun hedder? Det ligner lidt. Ej, jeg tror, jeg lige vil have sådan to der. Jeg elsker med julegader. Hvad er det her? Grøn citrus tørre, blød citrus tørre. Hold da op, har vi det hele. Delicious. Nå, vi skulle bare have noget vand og noget sodavand. Aktigt. Fordi min mave, den kæmper stadig lige nu. Lidt til det, Det lyder også lækkert. Det tror jeg ikke. Det skal vi lige finde ud af. Papaya og mango. Ej, jeg skal Jeg skal have sådan to med juledadler. Nå, jeg fik min med juledadler. De koster 5 kroner for to, så det er sådan rimelig dyrt. Og så skulle Sille lige smage tøjet. Giv jeg her om bag dig. Nu, der. Hvad? Kig dem der op i... De er mini. Det er ægte sjære tomater. Ej, du kan få Smirnoff i andre farver. Nå, find noget drik. Med vand. De har endda vitamin, vel her. Hold da op. Imponeret. Nå, det var vist nok for Julies supermarkedseventyr. Nå, tørret kiwi var ikke en succes. Nej. Jeg drikker aldrig cola. Vil du gerne smage noget cola? Se om der er sukker i. Det er jo sejt. Skal jeg lige smage en dadel? De er gode. Normalt. God. Juledadler er bare det bedste. Ej, jeg elsker. Så har du her smagt en dadel. Men ved, det er det bedste, man skal smage det. Hvad er sådan en der? Not bad. Er det ikke så galt, som man tænker? Og de er pisse sunde. Nå, ikke dårligt. Det er din far. Hej far. Så er vi kommet ud på supermarkedet, og vi havde lidt pitstop. Og jeg fik købt nogle flere dadler, fordi de var så gode og ikke mega dyre. Så dem skulle vi lige have lidt med af. Og Sille fik også tre. Ja, man skal jo ud på højsonen. Nej, det er rigtigt. Men du har hele tiden sagt dadler ad. Men de her er også bedre, så jeg kan godt forstå, at sådan... Ja, det er måske det, man skal lære at spise de gode først. Men nu vil vi i hvert fald sådan gå ned i byen igen, og det kigger mere, tror jeg. Inden vi kører videre. Vi skal se en kirke. Tired, I can stand right here and talk all night if you want. I ain't got no place to be, no one's waiting for me. I won't lie, I'm into you. Got like a million ideas what we could do. Cause I'm not gonna let you slip away, I won't waste this. There's something about the way you fix your eyes on me. I can't help myself, I fall in love, I go crazy. What you wanna do now? Should we head back to my place? When you give me that smile, I think my heart's turning up the pace. I don't care about what we do if I get to be with you. What you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid, and in love? Listen close, there's just something about your voice. I think that every word you say to me is like poetry. I just want you for my own, it's really easy to tell. Så er vi på endnu en pitstop. Det er godt nok lige her ved strand, ved Motsuna, eller sådan et eller andet strand. Og har jo, altså så smukt, du skal næsten lige se vandet. Det vender jeg tilbage til. Men jeg håber, at I kan høre mig fra bølgerne. Men hvad har vi lige været i? Og jeg skal faktisk til at køre videre. Der er en team derhen, hvor vi gerne vil hen. I bil. Så ja. Men vi må tage det, som det kommer, og take it slow. Det eneste, vi skal nå, det er faktisk meget kronetest, så klokken lidt i 6. Men nu kan I lige få lov til at se vandet.
kørte sådan op af, ja, vi havde hinanden. Og det gør altså virkelig ondt sådan at spænde ind. Det er, au, ja, nå. No. Men vi er i hvert fald godt på vej. Og Sille, hun er lige over ved æslerne, skal I lige se. Hvad er der? Hvor fanden er der en hund henne? Nå. Men der er i hvert fald æsler derovre. Så skal vi til og ud af døren. Vi er kommet hjem efter en lang tur på ATV. Vi har fået afleveret den, og jeg er blevet coronatestet. Jeg har fået, ja, han lavede faktisk motorbåden i næsen på mig. Han stak den op, så gjorde han bare sådan her. Og så gjorde han det samme. Og det gjorde så ondt. Så ja, men sådan er det. Jeg er i hvert fald negativ, og good to go til at komme til Paris i morgen. Hele sagen, at det allerede er sådan slut for mig. Ja, men sådan er det jo. Men vi fik gjort alt det, og er nu tilbage. Jeg skal faktisk tage afsted igen, fordi vi skal ud og have noget aftenmad. Lige skal ud de sidste billeder. Og det er faktisk bare planen for i aften. Er vi klar? Ja. Yeah. Yeah. Vi er klar. Sidste dag, hvor Silla og jeg var sammen, vi har brugt morgenen på at spise morgenmad og ligge lidt i poolen og lige være en tur ned ad stranden og se det. Farvel. Og sige farvel til det flotte vand og det gode vejr. Og ej, Silla skal ikke så godt vejr, men jeg skal ud til Paris, så jeg tænker, det er meget lige i Danmark. Så regn, måske sol. Ej, det håber jeg heller ikke, men ja. Vi vil til og er afsted fra hotellet nu, og jeg har slet ikke fortalt jer om i går, hvor uheldig jeg var, at jeg blev testet i går, og så om aftenen fandt jeg ud af, at man skal testes senest, eller hvad hedder det? Men Max må blive testet 24 timer før flyet letter, og jeg blev testet kl. 18, flyet letter 19.10. Så jeg kan godt kunne måske være heldig at komme igennem, fordi jeg jo kan tjekke ind før kl. 18, men jeg flyver ikke før. Så jeg kunne ikke være sikker, og jeg kan ikke stå i Mykonos i lufthavnen, hvor man ikke kan blive testet, for ved jeg ikke kommer med, det duer ikke. Så nu vil jeg ind og betale 25 euro igen for at få en motorbåd i næsen, og for at være sikker på, at jeg kan komme med. Så det er super fedt. Det er vi bare glade for. Det koster lige 25 euro mere. Yeah, jeg har snart brugt 100 euro på fucking test. Men ja, der er det. Ja, sådan det. Men ja, nu er vi afsted, og så sætter jeg sådan kurs med Paris, og Sille sætter, ja, du spiller myggen også, og så skal hun ud på Portugal. Nå, let's go. Er vi klar? Are you ready? Ja. Perfect.